Så i morgen, der kører der fra jeres side, der skal I bare næle den i morgen. Så kører vi den generelt på dig. Kim ind? Ja. Good. Go. Lad os se at få tændt monterne op og så videre, så videre. Lige nu er vi ankommet til teltet, så vi kan forberede de allersidste ting til DVD'en og showoptagelserne, så det bliver helt perfekt. Men jeg har hørt, at der kommer en drone, en kæmpe drone, som skal tage billeder op fra af teltet. Så vi skal ud og se, om jeg kan finde dronen og ham, der ejer den. Jeg glæder mig virkelig til at se dronen. Hvor stor den er. Det kan godt være, at der ikke bliver så meget sjov for dig at se, før at Lars kommer med derover. Det er fint nok. Jeg vil bare godt se dronen. Okay. Det kan du. Virkelig. Jeg forestiller mig, at den er enorm eller sådan noget. Du forestiller dig en hel helikopter. Jeg har kun sådan en her drone derhjemme. Og den er sikkert overhovedet ikke lige så god. Så er det godt, jeg har en til at slæbe. Det er en stor kuffert. What? Den er fej. Hvor meget vejer sådan en? 4,5 kilo med kameraet. 4,5 kilo? Den der skærm er jo større end mit hoved næsten. Jeg vil virkelig godt røre ved alle knapperne. Jeg ved bare, at jeg får skældet. Virkelig. Hvad sagde de? Over på Rådhuset? Ja. De sagde, alt var okay. Vi må gerne flyve derover. Så, så vi kan gå derover og gå i gang med det samme. Er det op på tagene? Det er op over taget, ja. Ja, fordi så kan vi nemlig holde den sikkerhedsafstand, der skal være til folk nedenunder. Vi er jo sikre på, at der ikke kommer nogen gående over på taget. Ja, ikke? Ja, det er rigtigt. Ja. Okay. Så det er et perfekt sted. Ja, lad os gøre det. Fedt. Jeg glæder mig. Ja, den virker. Så det virker i hvert fald. Den både starter og stopper. Det er et fint billede, hva'? Det er virkelig, virkelig sejt, for nu er dronen kommet helt derop. Og han står derovre og styrer lidt og ser ud for at få en rigtig vinkel af teltet. Og jeg synes, det er sejt, virkelig. Vildt nok alligevel. Tusind tak, fordi jeg måtte komme og se. Det var mega fedt. Det var hyggeligt at møde dig. Ja, tak og lige måde. Ses. Ja, hej. Hej. Nu skal jeg over til prøverne igen. Men jeg vil virkelig godt se den tage de helt pæne billeder og suveræne. Måske er jeg heldig at komme tilbage, det ved I. What? Der er et eller andet lys derovre. Jeg kan ikke helt se hvad, men der er et eller andet. Det bliver altså nødt til at se på, før jeg går ind og træner igen. Kom. Og hvordan kommer vi lige derom? Skal vi gå igennem teltet? Det tror jeg ikke er nogen god idé. Så opdager de, at jeg er færdig. Godt. Vi tager lige hurtigt af. Vi skal på plads igen, når vi kommer tilbage. Hvad? Det var vidt ligesom dem her, men jeg tror ikke, det var dem, eller var det? Det er dem. What? Ej, så må de også være om på den anden side. Det er det, han venter på. Det er så lyset, det kommer op, så når han tager billedet, så kan man på en måde se lyset op i den mørke aften. Åh, det bliver pænt.
Nu skal vi op og flyve igen. Skal nu få en skærm herovre, hvor vi står og følge med? Prøv lige at se den lyserøde solnedgang der. Og så kører vi 100% igen. Så hvis vi spurter ned, så kan vi godt nå toget. Okay, jamen det er fair nok. Så håber jeg da snart, at vi er færdige. Og jeg vil gerne hjem. Vi bor lidt længere væk, og det er sådan her om aftenen, der går vores tog kun én gang i timen. Og det går her om cirka 5 minutter. Så vi kan godt lige nå det, hvis vi løber. Og ellers så skal vi vente en hel time, før vi kan komme hjem efter træningen. Så vi håber, at vi når det. Ja. Okay, prøv at tage, vi løber. Okay. Jeg ringer lige til Lars og siger, at Jeg er helt jamen det bliver bare godt. Det var godt. Det var virkelig dejligt. Ja. Det blev bare ligesom et rumme. Asger, jeg har ikke mange Asger. Nej. Om 3 minutter. Nede på banegården. Jamen, hvor tror vi, at han er? Og det... Det kan ikke tage så langt hen til. Ja, det skal vi være med sådan lidt. Vi ses! Vi ses! Til jer, der er kendt i Aarhus-området, på Musikhuset, hernede på togstationen, på bare 2 minutter, med alle vores tasker og alt muligt. Godt gået, venner. Det er godt, tak. Nu kan jeg komme hjem. Træning, så der er lige nogen, der har fødselsdag, så de deler noget slik ud, så ja, det var alt for den her vlog. Hvis I kunne lide den her video, så gå gerne ned og skriv en kommentar og like, og I kan gå ind og abonnere, så I kan se alle vores vlogs. Hej hej, vi ses!